hold kæft, hvor jeg glad for, at jeg gjorde det. Jeg havde ikke nogen forventninger, da jeg kom. Det er bare fedt at stå i den salsa og tænke, hvad fanden har det med det at gøre? Det er helt vildt. Altså, på en uge får man venner, som du ikke kommer så tæt på, som du gør på et halvt år på gymnasiet for eksempel. Og så på 6 måneder, der er man bare venner for livet. Altså, det er helt ondt. Det er helt vildt. Er du klar? Så har jeg også lige haft lidt teater for at se, jamen, hvad er det egentlig, I laver? Det har været super sjovt. Vi har været kastet ud i så mange nye situationer, rullet rundt på gulvet og råbt og skrædet af hinanden. Og det har altså virkelig været anderledes og vildt. Der er en fantastisk teatersal, vi har. Og det var meget sært, men på en rigtig, rigtig fed måde. Okay, så vi følger guitaristen. Der er fantastiske muligheder for at lave en kanon god indspilling her. Og så gå herover og sidde og spille, også netop sammen med nogen, der ikke lige er på det der hold. Og det der, det kan du vist ikke, men det er sgu meget sjovt alligevel. Fagligt, og man lærer en hel masse om sig selv som person. Vi var lige 4 piger, vi har været på sangerlinjen, og jeg tror ikke, jeg har fået noget, der har været bedre end det. Som lydtekniker kan man godt føle sig sådan kastet helt op bagved, helt op øverst. Der var vi så rent fysisk også, men ikke ses, ikke høres. Men du er ret vigtig alligevel, fordi hvis vi ikke er der, så fungerer det ikke. Og for mig var det klart et selvtillidsboost og et springbræt til så at gå videre og forfølge ens drømme efter at have været her i 4 måneder og fået at vide, at man var god nok, og man kunne, og det bare handlede om at ture. Altså, der er alle muligheder simpelthen. Det er sådan, man er nødt til at tage et eller andet 60'er, så er der sådan nærmest garderobe med kun 60'er tøj, altså 70'er eller 80'er, 90'er. Ja, jeg ved ikke, om det er en shopping-ting, men det er da lidt sådan, det er sådan lidt den der klædt ud, barnlige pige-ting, der lige kommer op i en, og man er sådan, nej, der er kjoler, der er hatte, der er alt, altså der er sko, og så kunne det klæde ud, som man havde derhjemme, hvor man lige havde et par kjoler og et par sko. Det kan ikke lige måle sig helt med det her. Nøgenløbet var jo meget sjovt. Ja, det var meget sjovt. Det gjorde indtryk. Ja. Kan du huske? We're of the going water and the gone. We're of water in the holy land of water. And all that's to come runs in with the thrust on the strand.